billetter til Mallorca, hvad vil have? Gud, nej, Ben. Afrejse om 10 dage til Palmer og Grisefest. Nej, ikke om 10 dage. Jeg har ikke en travl at tage på. Skid hul i det, Yvonne. Du ser sgu også meget bedre ud på ude. Nej, Benny, du er en værre. Mallorca? Ja. Forretningsrejse, du. Repræsentationskonto. Skattevæsenet betaler det halve, og firmaet resten. Skide godt, du. Hvad så med mig? Jeg skal måske ikke med. Hvad? Nej, nu må du undskylde, Egon. Det går sgu ikke. Svigerfar skal godt nok ikke med, men der er også Ragna at tage hensyn til, ikke? Hun er så sart og sådan. Ja, så. Jeg kan med andre ord sejle i min egen sø. Nej, ved du nu hvad, Egon? Kan du ikke engang under os en tur til Mallorca? Du klarer dig jo nok. Du er altid så dygtig til at finde på. Desuden så er der masser af mennesker, der vil hjælpe sådan nogen som dig. Der er både hjem og forsorg, og hvad ved jeg? Tig stille! Kan det være nok? Jeg finder mig ikke i det. Her kommer jeg hjem med en genial plan. Genial, siger jeg. Som kan gøre os til millionærer alle sammen. Så sidder I der og har ikke andet i hovedet. Flødeskum og bananlikør. Nogle borgerlige hundehoveder og hængerøve, det er, hvad jeg er. Men hvis det skal være på den måde, så kan det være det samme. Jeg kan klare mig selv. Jeg kan udmærket klare mig selv. Det er lige før det bliver lettere, når man ikke har sådan et par klamhugger på slævetog. Hvor herre bevares. Nå ja, Egon, hvis du tager det på den måde. Ja, det kan jeg love dig. Denne gang er det alvor. Enten er I med mig, eller også går jeg. Og så må I klare jer selv. Jamen, du kigger ind en anden gang, ikke? Går du allerede? Skal du ikke have kaffe? Her har jeg hentet ekstra kopper skænket. Nej, tak. Og der er også kommet sukker i.